Velkommen til Mio YouTube. Så i dag skal vi lege tomands gemmeleg. Så hvordan det foregår er, at jeg tæller til 50, og så skal han gemme sig som normal gemmeleg. Og så når jeg eller han er blevet fundet, så skal han tælle til 50. Ham her. Ja. Og så skal jeg gemme mig. Han hedder Tobias, jeg hedder Mio. Så nu skal vi gå i gang. Jeg tæller til 50, og ham her gemmer sig. Jo. Hvor skal jeg så til? Han er lidt bestemmer, hvor jeg skal gemme mig. Nå. Nu skal jeg bare vente. Nu tæller jeg. 1, 2, 3, 4, 6, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50. Måske det er lidt hurtigt, men vi må se. Ej. Han kunne være alle steder. Nå, først skal jeg kigge her. Jeg har fundet ham! Nu skal han tælle 50. Du tæller 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 20, 29, 30, 30, 32, 33, 30, 36, 30, 39, 44, kommer jeg. Nej, jeg har stået. Follow me. Mio.
fundet, Mio. Løb du ikke derover? Jo. Jeg havde sagt, jeg fandt dig, og her er Mio. Han er irriteret. Mio, du skal gå derhen, hvor du ved, hvor jeg er henne. Eller bare gå helt uden derinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50. Nej, nu skal jeg prøve at finde ham. Han er ikke her. Nej. Jeg så noget grønt. Hvem kan det nu være? Du, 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 du. Nå, det var alt for i dag. Vi ses næste Adios, video. amigos. Adios.